Hej. Jeg vil her vise, hvordan I oprejser en vinkel på jeres profilplade inden opstart på en opgave. Og til det skal vi bruge vores tommestok og en nyspidset blyant. Vi skal bruge vores retskinne her. Så skal vi bruge en hammer og nogle små søm, i det her tilfælde, hvor vi dykker. Så en liste til vores bueslag. Og til sidst en tømmervinkel til kontrol. Det vi starter med, det er med retskinnen her og vores blyant og tegne en grundlinje. Så jeg lægger retskinnen til, den passer med bummen her, og så streger jeg ellers hele vejen igennem. Sørg for altid at tegne stregerne rigtig lange, så vi skal ud i at forlænge dem. Her har vi vores grundlinje. Og på den grundlinje skal vi have valgt et punkt, hvorfra vi skal oprejse vores vinkel. Til den her opgave er det fordelagtigt at lægge det punkt cirka midt i pladen. Så jeg vælger et punkt her. Tegner et lille mærke her. Og det er så fra det punkt, vi vil oprejse vores vinkel. Så fra det punkt her, der skal vi have målt en afstand ud til højre og en afstand ud til venstre. Og det skal være nøjagtigt samme afstand til begge sider. Og jo mere bredde vi kan få på de her punkter, jo mere præcis bliver vores vinkel. Når jeg prøver at måle op her, jeg vil gerne have sådan nogenlunde rundt tal. Det passer med 55 i det her tilfælde. Jeg lægger tomstokken til 55 der og mærker op i den ene side, og så er det selvfølgelig 55 i den anden side også. Sådan. Så har vi så et kryds her, og vi har et kryds her, og så selvfølgelig vores startkryds her. Og det er så fra de to punkter her, vi skal have slået bueslag med vores liste. Og vi har vores liste her. Og der skal vi så have slået søm i, så vi har en spids og lægge i det kryds her. Så jeg tager en dykker og en hammer. Så banker jeg ellers bare en af de her dykker igennem. Sådan. Så har vi lige nøjagtigt spidsen til at køre igennem her. Og for at vi nemmere rammer de her to krydser, så tager jeg lige en dykker mere. Ja. Og så mærker jeg ellers bare lige krydset af her. Sætter den på krydset. Lige et enkelt slag, og det samme gør jeg her. Sådan. Så kan jeg nemlig tage min liste her og lægge spidsen i det ene punkt. Og så med blyanten her helt ind til. Tegne et bueslag der. Og fra den anden side et bueslag der. Så nu har jeg et kryds her, hvor de to bueslag rammer hinanden. Og så har jeg krydset her, jeg startede med at tegne. Og den forbinder jeg så med retskinnen her. Lægger dem til både punktet hernede og punktet der. Og igen så er jeg for at tegne stregen rigtig langt, så jeg tegner bare igennem hele pladen her. Sådan der. Og det er meget vigtigt, at den her vinkel den passer. Så der vil vi gerne lige kontrollere, at den nok gør det. Og det kan vi gøre på forskellige måder. Vi kan tage vores tømmervinkel her og lægge til. Og den skulle så gerne passe med de to streger, vi har tegnet der. Og vi kan også gøre en anden ting. Vi kan bruge den, der hedder 3, 4, 5. Og det vil sige, at hvis vi har forhold 3 ned ad den ene streg, forhold 4 op ad den anden, så skulle vi gerne have forhold 5, for at vi har en ret vinkel her.
Så vi prøver at tage forhold 3 her. Og her bruger vi så 30 for at få lidt størrelse på. Så har vi et kryds der, og forhold 40 op ad den lodrette her. Der. Så skulle vi gerne have forholdet 5 her, det vil sige 50. Så jeg lægger enden til her. Og kigger her. Og det passer. Nu har vi den vinkel her, og nu er vi klar til at starte vores opgave.